Jeg er taget i skoven med svampeekspert Sten Leis, der har 40 års erfaring med det her. Han har en meget udbygget hjemmeside om svampe, og grunden til, at han har plantet sig her, det er dels fordi, vi skal snakke om rørhat, og dels fordi, at det skulle være en sjælden rørhat, som vi tilfældigvis er faldet over, sådan som jeg forstår det på Sten. Er det korrekt, at det er en sjælden rørhat? Det er en meget sjælden rørhat, denne her. Og denne her, det er en meget almindelig rørhat. Og de ligner hinanden til forveksling, de to. Hvad, kan de spises begge to, eller hvordan? Ja, ja. Og hvordan den der er at spise, det ved jeg ikke, jeg aldrig smagt den. Men det her, det er en brun birkerørhat. Den er sådan her hæderlig god. Men så lagde jeg mærke til lige, da jeg sød på den her, den var meget, meget mere fast i kødet. Og så er det en, der hedder Lecinum melaneum. Ja, undskyld det latinske navn, men den har altså ikke noget dansk navn. Men hvorfor påstår du, den er sjælden? Altså, kan du ikke vise mig, hvad det er, der ligesom afslører den som værende ualmindelig eller sjælden? Altså, det sjældne ligger jo det i, at den er kun fundet omkring 6 steder i Danmark eller deromkring. Og vi er på Nordjylland nu og har så lige netop fundet den mere eller mindre, faktisk uden at rigtig at vide det. Det var faktisk mig, der fik øje på den, og så sagde du, at den er sjælden. Men hvad er det der, hvordan kan du se, at det ikke er en almindelig et eller andet svamp? Ja, så skal man rigtig ned i detaljerne. Så skal man se, at stokken her, den er brun. Der er nogle sorte skæl. Og der, hvor skælene ikke er, der er stokken brun. Hernede er der også noget hvidt. Men denne her, der er almindelig, der er stokken hvid imellem de sorte skæl. Og man skal virkelig se godt efter for at se den forskel. Men du tror ikke, det er den samme? Altså. Nej, det er det ikke. Hvorfor er det ikke det? Altså, det ved jeg, fordi jeg har studeret den. Okay. Og også fordi, hvis jeg skærer denne her over, så ganske langsomt, så bliver den rød. Den kan nok ikke sidde med det samme. Nej, det kan vi ikke. Men det kommer, det skulle komme, og det er den syretesten, ja. Eller hvordan kan man sige? Altså. Ja, så mens denne her, almindelige, den bliver ikke rød. Okay. Altså, det er virkelig detaljer til forskel. Hov, den havde nu ikke lige den farve inde i stokken, jeg forventede. Det var fordi, det ikke er den svamp, jeg forventede, eller... Altså, den almindelige, eller den sjældne, eller hvad? Den almindelige her. Ja. Hvor lang tid går der, inden den bliver rød? 10 minutter. En ting, jeg også vil spørge dig om, Sten. Altså, man plejer jo at sige, at rørhat er okay at spise, fordi de alle sammen er ugiftige. Ja. Men hvor, er der nogen... Altså, jeg hører noget, der hedder satans rørhat. Hvad er din kommentar til den? Altså? Ja, det er jo en værre satan, er det. Der er nogen, der har spist den og blevet meget syge og kastet op og gjort ved. Også selvom den var stegt. Nogen påstår, at den kan spises, hvis den er stegt godt igennem, men det tror jeg ikke rigtigt på. Men så bliver du næsten nødt til at fortælle os, hvordan man kan... altså skældende, ja. Finde en satans rørhat, og vi har ikke en, så du må lige verbalisere det. Altså. Ja. En rørhat har rør. Her ser vi rørmundingerne, der kommer, og her ser vi en stak rør, der ligger ved siden af hinanden. Satans rørhat har røde rørmundinger, og det er da et kendetegn, der er til at tage og føle på. Men er de markant røde, så man ikke kan tage fejl, eller hvad? Ja, fuldstændig klart røde. Men der er altså også andre rørhatte, der har røde rørmundinger. Den behøver ikke være giftig, fordi den har røde rørmundinger. Men den kan være det. Så lad være at plukke dem med røde rørmundinger, indtil du har lært de andre at kende. Simpelthen. Og så altså, læren er, at hvis man holder sig fra rørhatte med røde rørmundinger, så er man på sikker grund. Så får man ikke nogen, der er giftige, men man kan godt få nogen, der smager skidt. Okay. Men det var da fint. Hvad kan vi mere sige om rørhatte? Altså, vi er her den 30. september, og der er masser i skovbunden. Men hvad har du ellers på rørhatte, som du vil fortælle os på ASC-niveau? Altså, ud fra vinklen spisesvampe? Ja, altså for det første, de skulle være kommet meget tidligere, det gjorde de så ikke i år. Og så tager de noget revanche nu. Hov, goddag hund. Så. Det vil sige, at der er Karl Johanner nu, og selvom det er i september, ja, og Karl Johanner, det er normalt der. August. Og det er usædvanligt, at der er Karl Johanner så sent. Og så de her birkerørhatte, de ses måske nok så sent. Så der er mange slags rørhatte, og nogle kommer tidligere, og nogle kommer senere. Og det er meget indviklet, hvis jeg skal køre rede for alle dem. Og altså spiselæren, det er, hvis man holder sig fra rørhatte med røde
hvad hedder de, rør. Jamen, og man husker at stege dem. Denne her kan godt være giftig som rå. Det vil jeg ikke stå inden for. Men som stegt, der er den ikke giftig. Okay. Jeg blev sådan lidt overrasket, da det der pludselig gik hen og blev gråt. Det skulle det aldeles ikke blive. Og hvordan kan det så være, at det blev det alligevel, ikke? Så pludselig, og den snød mig jo midt i det hele. Men den ved at blive rød nu, eller hvad, Sten? Den er faktisk lidt rød, lige her, hvor jeg peger, og heroppe også. Så den er ved at blive rød. Og hvad er det, du siger, den hedder, den her? Ja, den hedder Lignum melaleum. Det er sådan et fint latinsk navn, og jeg kan ikke rigtig oversætte det til noget som helst. Den hedder ikke noget på dansk. Men der skulle kun være 6 steder i Danmark, hvor den findes? Ja. Ja, eller hvor den er fundet. Men en del af forklaringen kan selvfølgelig godt være, at man har forvekslet den med denne her. Ja, som birke. Var det ikke det, du sagde? Jo. Men nu kommer jeg godt nok i tvivl, fordi den får en farve der, den ikke skulle have haft. Så vi er ikke 100% sikre. Men altså det der med birkerørhatten, det er måske også lidt interessant, fordi det er selvfølgelig under birketræer. Ja, kun under birk. Og hvorfor det for en helt ABC-agtigt? Altså? Fordi svampen, det er nogle rødder nede i jorden, der gror sammen med trærødderne, og de tager nogle mineraler og gode stoffer fra jorden og giver dem til svampen. Omvendt, og giver den til planten, og planten, den giver så sukker og næringsstoffer til svampen. Og det vil sige lærkerørhat under lærketræer osv.? Ja. Er der andre svampe, der er meget specifikke på enkelte træsorter? Ja, det er der rigtig mange svampe, der er, men der er også nogle, der ikke er. Carl Johan, hvad er den? Altså? Den er ikke specifik. Den kan gro under græn, den kan gro under bøg, og den kan gro under eg, og den kan gro under mange forskellige træer. Okay. Men tak skal du have. Altså noget af det, der er det sjove ved Djursland, det er, at det ikke er overrendt. Der er svampe til alle. Vi stillede bilen, og der hvor vi parkerede, vupti, så var der svampe, og nu går jeg nogle få meter, og det er ikke planlagt det her. Jamen, der er en til en nydelig og ganske udmærket rørhat, som udgør et kvart måltid, og hvis vi går længere ind under de her birketræer, så burde der gå få minutter, før man finder endnu en svamp. Og der er faktisk en her. Og det er så igen en rørhat, hvor man så kan føle sig på sikker grund. Hvis ikke at de her rør er røde, så holder man sig fra den, fordi det kan være en satans rørhat. Men der er ikke overrendt her på Djursland. Og det vil sige, at det er svampeland. Find et sted, og der er lidt træer og lidt skov, og gå måske efter et område, hvor at det ikke har været for tørt om sommeren, og så plukke svampe og tage dem med hjem og spise dem. Her er der nogle flere. Okay. Igen en rørhat.